Hej, goddag, Jimmy Sørensen her. Jeg vil gerne fortælle om, hvad for nogle farver, som passer til en mørkhåret kvinde med blå skråstreg grønne øjne. Og der er fem farver, som passer til en med langt mørkebrun sort hår og blå grønne øjne. Det er de her farver her, du kan se her. Det er grøn, sort, blå, rød og lilla. Altså grøn, rød, sort, lilla og blå. Det er de eneste farver, der passer til mørkhåret pige med blå øjne. Så jeg har lavet sådan nogle med de farver der. Så har jeg lavet nogle badedragter. Altså 80'er aerobic tøj. Badedragt, cykelshorts. Så du kan få lov til at se, hvad for nogle farver, som passer til sådan nogle kvinder der. Så hvis vi nu starter helt herude fra den her serie her på fem kvinder, det er i sorte badedragte med cykelshorts. Så hvis vi nu tager helt herude for enden her, der har vi en i en sort badedragt og grønne cykelshorts. Og det passer ikke sammen. Passer ikke sammen med grønne cykelshorts og sort badedragt. Så der har vi her nummer 2. Det er sort badedragt og så røde cykelshorts. Og det passer heller ikke sammen. Så tager vi her nummer 3 pige her, en der er i det store billede. Det er sort badedragt og sort cykelshorts, hvor det nærmest går ud i samme farve, og det passer heller ikke. Så har vi her de to sidste. Det er de eneste to, man kan kombinere med en sort badedragt, og det er en sort badedragt og lilla cykelshorts. Og herude for enden, der har vi en sort badedragt og blå cykelshorts. Så til en sort badedragt, hvis du skal have en cykelshorts under badedragten, så er det kun blå cykelshorts og lilla cykelshorts, du kan sætte sammen med en sort badedragt, ellers så vil det ikke se pænt ud. Så har vi så en serie her med blå badedragte med de fem forskellige kombinationsmuligheder. Først så har vi her helt ude for enden her en blå badedragt og så med lilla cykelshorts, og det kan jeg godt gå sammen. Det ser faktisk meget pænt ud med en blå badedragt og lilla cykelshorts. Her er nummer 2 pige her. Der har vi en blå badedragt og et par sorte cykelshorts indover. Så det kan også gå ind. Så til en blå badedragt kan du både bruge sorte cykelshorts og lilla cykelshorts indunder der. Så har vi det der med, om badedragten er pæn, så det går ud i en farve, altså blå badedragt og blå cykelshorts. Og det gør det ikke. Så har vi her en blå badedragt og så røde cykelshorts. Og det tror jeg heller ikke er pænt med røde cykelshorts ind under en blå badedragt. Så har vi her helt ude for enden her. Der har vi en blå badedragt og grønne cykelshorts. Og det er faktisk også meget pænt. Så der kan man sige, der er der jo tre forskellige versioner, du kan bruge til en blå badedragt. Du kan bruge grønne cykelshorts, du kan bruge sorte cykelshorts, og så kan du bruge lilla cykelshorts. Og det er sådan set de tre cykelshortsfarver, som passer til en blå badedragt, og ikke mere end det. Så lilla, sort og grøn. Så har vi her en serie med lilla badedragter, og hvad for nogle farver, eller hvad for farve cykelshorts, man kan have inde under en lilla badedragt. Og der har vi her de to første ude for enden her, det er med røde cykelshorts og med grønne cykelshorts. Og det synes jeg ikke, at det passer sammen. Så hvis det er med en lilla badedragt, og så med enten grønne cykelshorts eller røde cykelshorts, det passer ikke sammen i farven.
Så kommer vi her nummer to, og det er en lilla badedragt med blå cykelshorts, og det kan godt gå an. Det kan godt gå an med en lilla badedragt og så med blå cykelshorts. Så lilla badedragt og blå cykelshorts, det ser faktisk pænt nok ud sammen. Så har vi her anden sidste. Det er en lilla badedragt, og så er det sorte cykelshorts. Og det kan faktisk også gå an. Det ser faktisk også meget pænt ud. Så har vi den sidste herhen, lilla badedragt og lilla cykelshorts. Den samme farve ud i et. Og det, det duer ikke. Så hvis det er, at det er en, en såkaldt lilla badedragt, så er der kun to farver, du kan putte under som cykelshorts under en, under en lilla badedragt. Og det er sådan set, blå og sort. Blå og sort cykelshorts kan du putte under en lilla badedragt. Alt andet, det vil ikke se pænt ud. Og så har vi nogle tegninger, som jeg selv har tegnet. Og det er en serie af fem med røde badedragter, og der er de to første farver, det er grøn, og så er det rød her. Grøn og rød. Og det, de passer ikke til en rød badedragt. Så grønne cykelshorts og røde cykelshorts, det passer ikke til en rød badedragt. Så har vi hende her, pigen her i midten. Med de blå cykelshorts. Og det kan faktisk godt gå ind. Du kan faktisk godt bruge blå bad. Du kan godt bruge blå cykelshorts inden under en rød badedragt. Det kan godt gå ind. Rød og så blå cykelshorts. Så har vi her en rød badedragt. Og så hvad hedder det? Sorte cykelshorts. Og det kan faktisk også godt gå ind med sorte cykelshorts og rød badedragt. Det ser også pænt nok ud. Så har vi herude for enden her en rød badedragt og så lilla cykelshorts. Det er ikke så pænt. Så hvis du har sådan en rød badedragt, så er der faktisk kun to farver cykelshorts du kan bruge under en rød badedragt. Og det er sorte cykelshorts og blå cykelshorts. Det er det eneste. Sorte cykelshorts og blå cykelshorts. Det er det eneste, du kan bruge under en rød badedragt. Og snart vi har været igennem. Så har vi den sidste farveserie af de der fem farver, som jeg fortalte, passer til en mørkhøjet pige med blå øjne. Det er den grønne badedragt-serie. Den er jeg ikke helt sikker på, men der er jo fem forskellige variationsmuligheder, de farver, som passer til en mørkhøjet pige med blå øjne. Og der vil jeg måske først og fremmest sige, at det grønne ud i et, altså grøn cykelshorts og grøn badedragt, det er aldrig pænt med den samme farve ud i et. Så der måske de andre farver, dem kan jeg godt være lidt i tvivl om. Men det var den ene af farverne, så er der fire farver tilbage. Jeg vil sige et par blå cykelshorts inden under en grøn badedragt. Det er også pænt. Så hvis du har nogle blå cykelshorts, så kan det godt gå ind inden under en grøn badedragt. Og med det sagt, så er der tre kombinationsmuligheder mere. Så er der enten med lilla cykelshorts, røde cykelshorts eller sorte. Jeg vil måske nok mene og sige, at røde cykelshorts. Jeg tror røde cykelshorts over en grøn badedragt, det vil nok ikke lige være så pænt med røde cykelshorts over en grøn badedragt. Så har vi lilla, og så har vi sort. Jeg vil måske næsten mene, at sort cykelshorts under en grøn badedragt. Det vil jeg måske mene, at det ikke var så pænt. Og den sidste, vi har her, det er så med lilla. Altså lilla cykelshorts under en grøn badedragt.
Og det kan måske godt være, at det kan se, det kan godt være, at det kan se pænt ud. Så, men de her farver, som jeg fortalte dig nu, har jeg vist dig sådan overdel og så, hvad hedder det, nederdel, men det kan du måske også godt bruge, hvis du har et par langærmede bukser, eller du har en par langærmede bluse. Ja, så ved du hvor, ligesom, hvad overdel og hvad nederdel du skal tage på, så ligesom passer sammen i farven. Så hej herfra.